Jeg har følt lidt utrolig. Kan du ikke lige snakke til kameraet her, søs? Hvor meget blev det til? Er det ikke mange monies, jeg har? Jo, det er godt nok. Hvad siger du? 11.000. Okay. Det er en dejlig. Og så har vi ham, den heldige vinder her. Åh, oh, han har alle sammen i hånden, kan jeg se. Og der er røde, det skal jeg lige vise. Og hvad blev det til, Christian? Det blev en længe tid, nej. Det bliver 12.760. Uha, uha. Og det er mere end din mor. Du har jo været i besiddelse, hvor man er penge, du er løs. Hvad? Du har jo været i besiddelse, hvor man er penge. Du føler sig forkert, altså. Det er ikke sigt, den har 100.